Du vil have sådan en sukkerskib. Han skal være Nu går det godt nok over at vinde. Du skal slutte. Du må ikke drikke noget inden for... Hvor lang tid må man ikke drikke noget? Okay, vi skal have noget mælk klar. Det knækker sig. Jeg skal ned, jeg skal ned. Ja. Okay. Er vi enige om det er en 20, hvad? Filmer du? Så er det hurtigt inden for du ned. 3, 2, 1, nu! Giv mig væk, giv mig væk, giv mig væk! Giv mig væk, Rølle! God arbejde. Jeg tog med her. Min hals! Jeg tror, vi bare lige sådan 4 dråber på ostemaden. Sådan der. Så er det gratis bar til samle. Du får 4 øl og mig til elevfest.